En sygdom, som vi alle hader, og som vi alle sammen håbede på ville forsvinde. Det håbede vi i hvert fald. Men hvis jeg fulgte med på Instagram, så har jeg så fortalt jer, at jeg har corona. Det fik jeg i forbindelse med, at jeg var i Amsterdam. Pænt nederen at komme hjem med det, men sådan er det. Det har så også desværre resulteret i, at jeg har mistet min smags- og lugtesans. Vi fik ikke kun en oplevelse med hjem fra Amsterdam, vi fik også corona. Så det kunne være sjovt, ikke, at gøre noget det til noget positivt. Ved at give Sami nogle ting, hun skal smage. Og så kan vi jo prøve at give hende nogle ting, der er lidt spøjs, og se, om hun kan smage dem. Og vi kunne have prøvet med nogle ting, du ikke kan lide. Hjælp. Og så kan vi jo se, om du på magisk vis, nu hvor at du måske ikke kan smage så meget, godt kan lide det. Eller det er ikke svært nu. Jeg tror simpelthen, det er lidt sjovt. Det er ikke fordi, jeg vil sige dig. Du har høje forventninger. Jeg vil gerne ønske at miste min smags- og lugtesans. Jeg har altid ønsket mig det. Jeg kan lugte en lille smule, men jeg kan godt mærke, at det ikke kommer helt tilbage. Altså lige nu er vi i det stadie, hvor jeg spiser for at overleve. Ting smager ikke fantastisk. Det smager altså, blandt. Jeg var heldig. Jeg ved, hvordan det er. Jeg mistede også min smags- og lugtesans, men jeg mistede så kun én dag. Jamen, nu skal det handle om mig. Nu er det mig, det handler om. Nu er det synd for mig. Det er ikke synd for dig. Du har ikke noget alligevel, så du har bare været taknemmelig. Det er mig, der hoster mine lunger op. Det er sandt. Vi har nogle lækre madvarer. Nogle rigtig lækre ting, som Sami hun skal prøve. Og noget af det for eksempel. Noget, vi tænker kunne være sjovt. Det er noget, vi begge to godt kan lide. Det er soja. Vi starter godt ud. Så vi har soja. Bon appetit. Og det er faktisk en god. Det er vores fantastiske soja. Vi har, jeg har lige købt sådan 2,5 liter af den. Like, soja smager godt, men at spise en hel teske, det tror jeg ikke er så godt igen. Okay, det er kraftigt. Okay, det kan jeg godt smage. Så heldigvis kan jeg godt smage soja. Jeg elsker soja. Jeg elsker den soja. Den er så god, den soja. Nej, den er god. Den smager godt, men ikke som en helt teske. Skal du have noget lidt til at skylle ned med? Eller skal du have noget til lige at få lidt, du ved, nu er det noget, der er meget surt, eller noget, der er lidt saltet, lidt kraftigt. Hvad med? Noget dansk honning? Det lyder faktisk som sjov en, fordi jeg elsker honning. Sådan en lille dansk honning her. Give me this! Nå, jeg kan forresten heller ikke lugte noget, så... Nej, jeg lugte en lille smule, men det er meget mildt. Nej, det er det ikke. Sådan light honning. Light honning? Det ved jeg ikke. Honning med sødestoffer. Ja, findes det ikke. Og bierne, de laver sødestofferne. Du vil have sådan en lille smager der. En lille smager. Skal vi prøve? Ja. Bon appetit! Men den måtte jeg ikke finde ud af. Det smager okay. Lidt mildt. Så det smager ikke af en skid, eller hvad? Jo, der smager noget, Er det fake honning, det her, eller hvad? Det er ikke fake honning! Og den er faktisk inden for datoen, så... Åh, det er sødt. Hold op, det er sødt. Ha! Det er monster sødt. Ikke så kraftigt, som man husker det-agtigt. Jeg synes, du skal have noget skyld ned med. Det synes du også, jeg skulle sidste gang. Ja, men det her, det var honning. Det var sådan... Skal du ikke have noget til lige at clean det hele? Bogstaveligt til at clean det hele. Fordi vi har noget, som jeg ved, Sami ikke kan lide. Du kan få... Jeg har købt sådan nogle her i Holland. Det er fra Albert Hahn, og det er honninglakrids. De smager mega godt. De koster ikke en skid, dem her. Nej. De er mega gode og søde. Jo, det er de. Den kloge jeg ved, at jeg ikke kan lide lakrids. Og ved du hvad, jeg er så sød, at jeg tager det sammen med dig. Jeg tager også en. Ej, hvor er du bare brave sød. Hva? Okay, hvad skulle du smage? Nå, det er helt. Du skider ikke. Jeg tager ikke det hele. Du skal ikke smide noget. Du gør det mere svært for dig selv. Svend! Du er lækker! Okay! Oh my god! Hvor er det stresset at spise meget med? Altså, de smager også bare godt, det med. Jeg tror ikke snu, du har givet mig det her for det første isen. What? Se, så er du kunne lide det! Det er kun fordi, jeg ikke smager det kraftigt. De er ikke fantastiske. Det smager honning. Nej, det gør ikke. Jo, det gør. Og det kris. Jeg smager ingenting. Du smager ingenting. Du smager ingenting. Men what? Det er nok det første lakrids i hele mit liv. Man faktisk ikke smager dårligt. Men det er kun på grund af, at jeg har mistet min smag. Har du andre sjove idéer? Hvad er det noget andet, du gerne vil prøve? Jeg ser det der. Åh, nej. Det synes jeg ser nemlig sjovt ud. Vi har et løg. Det er et helt løg. Skal vi tage en bid? Selvfølgelig. Altså, nu jeg synes ikke, rå løg er så slemt. Jeg synes, det er slemt. Altså, honestly, løg er faktisk nok det, jeg har glædet mig allermest til. Virkelig? Ja, det er sjovt, fordi jeg kan ikke lige smage en rå løg, men lige så snart man steger det. Lige op i næsen. Også op i den min næse. Men det smager ikke så kraftigt igen. Det er lige godt op i næsen med det der. Du ved, den der stærke effekt, der løg er der stadig. Men smagen, den kan jeg ikke smage. Jeg kan slet ikke smage løgen. Jeg kunne ikke rigtig smage løgen, men effekten er der. Det var faktisk min næse, der ved sådan... Det var sådan... Det er et frisk løg.
Det er jo ikke smagen. Kunne du smage den? What? Okay, jeg kan virkelig smage den. Jeg kan kun smage effekten, men jeg kan ikke smage selve smagen. Jeg kan virkelig smage det. Det er virkelig tydeligt i min mund lige nu, der smagen af løg. Damn. Weird flex, but okay. Så har jeg noget andet, du kan få. Flødeskum. Og så det er lidt mere lækkert. Jeg har flødeskum. Det værste er, nu tænker du nok, hvad der er blevet låget. Det er fordi, låget var blevet rådet. Jeg skal også lige til at spørge, hvad? Det er fordi, når man har den der, hvis man ikke skyller morgen, så bliver de rådet. Men selve indholdet er stadigvæk godt. Jeg kan ikke få det ud. Det er fint sødt. Det er flødeskum med sukker. En sand delikatesse. Åh, det cleaner lige op. Mm. Det smager bare som fedt. Okay, du kan ikke smage sukker. Det er især sukker, jeg ikke kan smage. Men du kunne smage lakrisen, den var god. Men lakrisen smagte sødt. Den var god. Men jeg kan ikke lide lakris. Ligesom jeg spiste Poggy, fordi vi havde købt nogle gode Poggy'er over i Amsterdam. Trods for, at jeg ikke kunne smage dem. Og så er du bare et den færdig. Nu kan du få en ny snack. Ny snack, så. After eight. Oh yes. Det er så ulækkert. Okay, jeg forstår ikke, jeg er mennesker, som kan lide after eight. Det smager ikke godt. Ej, så får de rette servering, når det hele er på en fin måde. Oh yes. Det, man gør sådan. Det er sådan mintfyld i chokolade. Jeg forstår ikke konceptet med mint og chokolade. Det er så godt. Det er faktisk ikke så godt. Nej, det er godt. Jeg synes, teksturen minder mig om sådan noget kokoscreme. Smager kærligt. Hej Tilly, skal du være med til at smage? Hej, skal du med til at smage også? Det skal ikke have chokolade. Skal du have chokolade, ja? Ej, du skal ikke have det der. Ej, du skal ikke have det der. Det smager okay, men bland kedeligt. Det værste er ikke, det er at skulle lede efter noget, som Sami ikke kan lide. Fordi Sami kan næsten lide alt. Ja, jeg kan basically næsten lide alt, hvad. Jeg er ikke så kræsigt. Og jeg kan næsten også lide alt, så det er sådan, vi generelt ret meget sådan alt. Ej, det ville have været sjovt med dig, for du kan ikke lide banan. Jeg håber for, at du ikke vil. Der er en lille gråsten sennep. Okay, så med mig, mit forhold til sennep, ikke? Men nu sådan mit forhold til sennep! Jeg kan godt lide sennep, hvis det er på sådan nogle pølser sammen med ketchup eller brød eller sådan noget. Men sennep i sig selv, sådan den her type sennep, den er sådan lidt agtig, hvis man ikke spiser det samme med noget. Det ligner lidt som om England har lige lagt en lort på den. Ej tak, det har jeg jo brug for også at vide, når jeg lige skal til at spise det, ikke? Ja, det smager ikke noget. What? Det smager af råbrød, du sådan har krumlet sammen-agtigt, og så har du lagt dem sådan, du ved, i køleskabet i 3 dage. Har du gjort det før? Nej, jeg prøver bare at beskrive teksturen. Det lyder meget. Svisk, jeg tror også, vi har prøvet alt det, jeg har taget frem på bordet til dig. Så hvad? Nej, vi har én ting mere. Det vil jeg gerne prøve. Nej, den har jeg ikke set. Den har jeg ikke set. Og den eksisterer ikke på bordet. Nej, nej! Det er kattemad med fisk og rejer. Hørte du det, Chili? Okay, jeg tror, den her kunne være ret sjov. Den er nok ikke så kraftig. Hvis I skal have noget, der virkelig er klamt, så er det kattemad. Så skal vi prøve? Det er faktisk noget tid siden, de har spist den. Det kan være, at katten skal have resterne nu, hvor vi alligevel åbner den. Ej! Skal vi prøve noget? Ej, det ser gusten ud. Vi skal prøve noget kattemad. Hvad mener du med vi? Du skal også. Det synes, du skal også tage ind fra holdet. Du har mistet smagsansen, dig jeg ikke. Åben mund. Nej, nej, nej. Jeg vil faktisk gerne have, at Søske smager på maden, før at jeg gør. Så hvis han tager et bid først, så kan I se hans reaktion på, hvordan en menneskelig, normal, human reaktion er. Og så bagefter, så prøver vi med mig. Chili vil rigtig gerne have det, så jeg synes ikke, du skal lade hende vente alt for meget. Smager af absolut ingenting. Det smager intet. Det er bare teksturen, der er klam. Hvad? Det var leverpostej. Nej, teksturen er endnu sådan rigtig sådan, det er bare sådan splat. Ja, ligesom leverpostej. Det er mega antiklimatisk, faktisk. Chili, vil du smage? Nå, det kunne hun godt lide. Hvis du siger, om vi smager, så kommer hun altid. Det er i hvert fald en anden, der synes, det smager godt. Jeg tror bare, vi gemmer resten til damerne. Jeg tror, du skulle tage en bid mere. Nej, så godt smager det heller ikke. Og du kunne godt lide lakrids. Det var faktisk ikke så galt igen. Se, jeg sagde jo, lakrids er fantastisk. Indtil jeg får min smag tilbage, og jeg aldrig skal spise det igen. Jo. Du kan give hende brød, og hun synes, det er det bedste nogensinde. Når jeg spiser solsikkeboller om morgenen, så kommer Chili decideret og plager hos mig. Vi har i hvert fald til rigtig mange tak for dig, som med den her video, folkens. Det var sådan en lille skør video, vi lige hurtigt tænkte, at hey, vi må hellere lige udnytte, at Sami ikke kan smage. Vi må hellere udnytte det, fordi jeg ved ikke, om jeg får min smagssans tilbage i morgen eller om et halvt år. Altså, det er ret forskelligt fra folk til folk. Så forhåbentlig snart. Jeg håber. Altså, nu har vi lavet videoen, nu må du gerne komme tilbage. Du skal ikke æde hele bøtten, din lille skid, mand. Lige inden vi smutter, vil jeg faktisk rigtig gerne stille jer et spørgsmål. Hvis I har haft corona, har I så også oplevet at miste smagssansen? Og hvis I har, hvad har I så prøvet at spise, som I ellers ikke kan lide, som I lige pludselig godt kunne spise? Det vil jeg faktisk gerne høre jer derude om. Så vi vil gerne sige tak for smed, og ja,
Bye bye!